Tøndover. Og så kan de ramme 100. Andreas Holst bliver med. Andreas Holst, der er motorvej. Lepo prolazi Holst. Så er de 2 mod 1. Bjerregaard op til Andreas Holst. Andreas Holst, nogle tid siden, han har Andreas Holst. Ja, de kører lange angreb, Bears Academy. Det er tydeligt en del af strategien. 3,5 minut. Andreas Holst. Ned over hovedet fra Felix Fleckenstein. Så Parsons i det interne. Mør. Oj. Andreas Holst, meget. Lopper den flot ud af. Očito je na Holsta utjecalo, pokušaj da se